og så var det ligesom det. For Rangel ufærdig. Romancier. Og vi har karaktererne for det første hold her over middag, og vi starter med katalog nummer 502. Laredos mor, den var så tosset i hovedet, når den skulle beskæres, så når den til skole, fordi så lå den ned i forvejen. Det ved jeg ikke. 3 år siden har vi ikke set. Men der var en mere til opvarmning, så... Og kapacitet 8,0. Og katalog nummer 553 har hos dommerne fået i rigelighed 7,0. Kapacitet 7,5. Skridt 8,0. Trav 7,5. Galop 7,0. Og fremmedrytteren har givet i rigelighed 8,5 og kapacitet 8,0. Og endelig har vi katalog nummer 558. Den har fået at til 8,0. Og vi siger velkommen til det næste hold. Og I har jo sat dem i trav. Der er Maries letridning. I må ride på 20 meter volter. Og indimellem vil vi gerne se en øgning på modsat langside af dommerne. Og på banen har vi katalog nummer 572, Quality Lady GG. Faren er Blue Horse Laredo. Moren er Lady Romance. Morfar er Blue Horse Romancier. Hoppen er opdrættet og ejet af Helena Grønhøj og Peter Bibstrup fra Skanderborg. Så katalog nummer 576, det er de Centra Kløverpris. Efter Dinero, moren er Agenda, RDH-hopper, og morfaren er Argentan. Hoppen er opdrættet og ejet af Merete Blikfeldt Laversen fra Forborg. Så gør du noget ved det. Kan de slet ikke høre det derinde? Og vi vil gerne se det samme. Venstre volte indimellem en øgning på modsat langside af dommerne. Det ligger ikke ret langt til hvor langt har vi til ham? Så bliver det 12. 12. Byen, det er virkelig det er noget. Der er jo også på, så det er Hun fik at vide, at hun er en elrejs, og lidt langt for det. Det er simpelthen fordi heroppe, der er bare lidt mere seriøse ting. Og det er lidt mere fedt. Nede i Sønderhøben, der er det simpelthen. Og I må hen fra Skalop Venstre. I må ride på 20 meter volter. I må også godt stå i let sæde. Og også der i galop. Jeg vil gerne
til en øgning på modsat langside af dommerne. Om der er en der prøver at gå og kigge på musikanlægget. Der var i hvert fald ikke meget plads. Så kom det så bare på. Jeg havde faktisk også til at løbe ind for hesten, og det var sådan helt... Det var totalt anspændt, Ja, vi har desværre nogle løbproblemer med vores anlæg herovre, men der er sendt hjælp på vej. Tak. Det er sgu lige meget, hvor det er henne, så... Og I må vende skråt igennem og chancere. Lave en overgang til trav, og derefter arbejdsgalop til højre, og det samme på højre volde ind imellem en øgning på modsat langside af dommerne. Ja, når man tænker på, hvor pisse varmt det var i juli, hvor vi nærmest der var nogen bjørnehjul og ingenting. Ja. Og stadigvæk ude. Og I må lave en overgang til trav, og derefter en overgang til skridt, hvor I skrider for en lidt anstillet tøjle.